1, 2, 3, hopsa! Ej, og velkommen. Og i dag spiller Yeah. Hey. Yeah, boy. Hvorfor skal jeg? jeg kan ikke. Nå, det er en god idé, så. Bilbæl. Ja. Man får aldrig lov til at lave en solo, synes jeg. Hvis man er 2 sammen, så får man aldrig lov til at lave en solo. Der kom lige. Nej. Det er helt sikkert. Okay, hvad? En kentaur, en swimmingpool, eller en ballon, eller en blomst. En ballon. Kom så. Mange der gør en swimmingpool. Så bygger vi sådan et pænt hus. Jeg tænkte præcis det samme. Det her. Tada! Okay, Kasper. Ja. Jeg bygger det der, som jeg plejer at bygge. Nej. Nej, Kasper, byg det der gamle der, og så byg. Jeg er lige ved at fikse. Det der nogle træ. Det ser dumt ud. Jungle, desert, messe. Ja, det ser bare for dødt ud. Ocean. Nej. Desert. Nej. Forest. Jungle. Kan gå 5 sekunder. Jungle. Det var det, der så fedt ud. Der behøver ikke være så mange træer. Jeg skal en skov herovre. Der behøver ikke være så mange træer. Jo. Men det var, jeg sagde jo ligesom bare, hvad du sagde. Jeg gider ikke have monster æg. Gerne have Okay, så er det kun hen. stone bricks. Ikke monster æg, det var det jeg lige sagde til dig. Stone brick. Okay. Skal det være et stort hus, eller skal det være det, som jeg byggede inde på Old? Lidt større end den byg. Okay. Og hvis I ikke ved, hvad Old det er, så er det en server, som vi havde inde på Super Awesome, som blev Jeg briefet. har ret meget lige. Ja. I kan godt bygge det. Ja. Og så kommer der også en video dagen fra. Det er ret stort træ. Det er vi altså kæmpe noobs. Band ham. Vi kunne ikke bande kick eller DOP ham på nogen måde. Og så var vi inde på en af admins server, og han svarede ikke. Nej, vi er På ris. 4 minutter. Ja, det behøver faktisk ikke at stå tydeligere på skærmen. Jeg tror godt, man kan fange det. Okay. Sådan. Og fordi nu Det er det samme, man gør. Det her, de går nok noget af et højt træ. Det hedder tag. det er fint nok. What? Hvorfor kan man ikke stack det her? Det var meget nemmere, hvis der var 3 world. minutter. Siden han flyver bare fremad. Jeg bygger.
En bue. Og en pool. Nå ja, det var ligesom det tema, det var. Altså lidt træls, hvis Vi bygger en anden kendt persons hus, fordi der er en anden, der går meget op i vikingetiden. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Det er jo svidt nok. sådan der kommer det til at være. Ikke helt. Men kan du ikke bare, kan vi ikke bare gøre det til sne? Og så lave sådan en, fordi vikinger, de bader jo i isenes kolde vand. Ikke nå. Få det til at sne. Kan du så godt fikse et eller andet? Sådan at det er sådan en is-ting. Sæt nu vand, så vi har brug for. Jamen, så gider jeg ikke få det til sne. Men jeg vil meget gerne lige blive færdig med... Du har 2 minutter hen. Ingen stress. Sæt det her. Den er en klar vinder. Ja, det bliver så stort. Det bliver den største sejr, vi har oplevet. Og det er altså ikke så mange, vi har oplevet. Ja, vi vandt en gang. Ja, vi har vundet, hvor vi skulle bygge en fugl. Kan du huske det? Jeg har vundet min. Ja. Du er jo lidt selv en fugl. Ud af and. Du er ligesom anden. Hvorfor skal jeg have en æbe? Ja, det er jeg faktisk ret glad for, fordi det dyr, jeg ville være, hvis jeg skulle være et dyr, det skulle være en æbe. Den kan rive fod, den kan rive hovedet af folk og sådan noget. Den er mega sejs. Min æbe, den kan jeg også godt. Men den gør det ikke. Den har bare evnen til det. Men hvis jeg var en æbe, så havde jeg gjort det. Det her. Kom så. Så havde jeg sagt, og så var jeg bare gået til angreb på alt og alle. Og der er 5 sekunder. Der er ikke en dør i. Den der. Vi vinder. Nej. Nej, jeg nåede ikke at slette den sidste. Hvad er det? Det er en Jeg swimmingpool giver den altså. Jeg giver den OK, fordi det er det. med en rutsjebane, som man ikke kan komme igennem. Jeg giver den poop. Der er 3 forskellige højder. En 2-bloks-svip, en 4-bloks-svip og en 6-bloks-svip. Den er faktisk... Ej, den er ikke så god. Jeg giver den OK Det er jo alligevel. godt svømme. En pool. Der er meget strøm i vandet. Det er der. OK. Det er vores. Og legendary. Og der er noget legendary. Ja, der er noget legendary. Ja, Hvordan? det er nice. Kan vinde. Vi taber hermed. OK, fordi det er lidt sådan en pavens uge. Ej, det... Hvad er det her? Det ved jeg ikke. Jeg så det som noget forkert i starten. Jeg stemmer. Det gør meget ondt, og jeg tror ikke, den fjeder særlig meget, den her. Nej, der Ding. er rigtig meget strøm i vandet. Ding. Hvad er det her? Er det sådan noget dodgeball? Bare... Ja, vi vandt! Vi vandt! Vi vandt! Igen! Anden gang i træk. Anden gang i træk. Anden gang i træk. Anden gang i træk. Jeg har et billede af det. Ja. Screenshot. Hvad så? Nej, hvor er det kongen. Vi vandt. Vi vandt. Vi vandt. Vi vandt. Og vi kommer Vi tager en til. En til. Ja. Vi skal bygge et spooky træ. Og det er fedt.
Kasper, du gør det lige til helt vildt mørkt. Se her, og så har jeg det bedste biome. Hvordan er det nu? Bum. Nej, der. Nej. Prøv lige at se det. Fordi prøv at se. Nej, hvor er det gysligt. Og se her, så kan du blande det der ind i. Så kan du lave sådan en... Her, jeg laver hullerne til det. Du fylder ud. Nej, Kasper, lav det ud det der. Nej, det ser ikke godt ud. Jo. Rød. Okay, nu prøver jeg. Så må du selv bedømme, om det ser godt ud. Prøv med den her. Og lad jeg styr på. Det her, jeg kan få græs til at se noget så gysligt ud. Hvor er du, Kasper? Det er... Og se, hvor flot det er. Eller skal jeg gøre sådan her? Kan du lave? Det er godt det der, så finder vi bare noget af det herinde, Kasper. Ja, nogle steder. Så lav sådan en sti eller sådan noget. Jeg bare smadret en masse huller. Jeg bygger træet her. Vi kan bygge en masse små, men vi laver sådan et stort. Med rødder og det hele. Ja. Det her, jeg har en god idé. Du kunne jo så også bare smadre huller i det hele, så jeg ingen træer kunne leve. Det er ret vigtigt, jeg kan bygge træ faktisk. Du ikke bygge det ind på midt. Men nu står det herude. Og så kan det sådan lige gå lidt op her, så... Se de her, de bliver... Hvorfor? Jamen, så kan man næsten ikke se træet. Jo. Det er da sådan nogle... Ja, sådan nogle lidt... Jeg ved, hvordan vi laver det. Flot time. Jeg slukker lyset. Bare rolig, mor, det var bare mig. Det er fuldt. Bare lige have dig til at stå der, så kan Jeg har så meget lyst til bare at smadre dig nogle gange. Du mobber mig helt vildt. Ja, så kan man lige... Rigtig... Jeg vil slet ikke bo i det træ. Jeg har altid på at lave det græs her. Du ikke putte korsstøt i? Hvad? Kunne du ikke putte korsstøt i? Nej, det er ikke det. Korsstøt. Korsstøt? Er det med se? Ja. Ja, Er det her fint nok, rødder? har på det. Kan det gå stærkt det her?
Er det redstone? Op med eller bare torch? Jamen, hvad er det, du vil? Vil du bare sætte sådan nogle små nogle rundt omkring? Det der. Må jeg godt bare lige se her? Bare lave nogle. Det her, så gør vi sådan her. Og så kan du... Der er 1 minut tilbage, skynd dig. Ja, jeg har styr på. Glowstoner. Et minut. Okay, man kan så ikke sætte den ovenpå, det er lidt skidt. Kasper, kom nu og hjælp med det. Jamen, det er fint nok. Ej, det er faktisk gode blade, det der. Der behøver ikke være så mange. Fordi det er dødt. Det er jo... Det der er nogle. Så kan vi lave et væltet lidt. Her kan du ikke lige klappe alle dem her sammen. Så laver vi lige sådan en der er knækket over her. Kom så. Fold dem op. Fold. Ja, sådan her. Og så, ja, det er godt. Den giver faktisk. Så giver du den her ja, fordi vi lægger en høj standard. Jeg giver den good. Jeg giver den. Okay. Ej, den giver altså poop. Og for stort ting. Jeg giver den poop. Det skal ikke være så lige der. Nej, det må gerne være sådan lidt grumsøjet. Okay, det her. Det er faktisk fint nok. Jeg giver den. Jeg giver den epic. Gør du? Ej, jeg giver den good. Jeg vil give dem min epic til, jeg siger noget, der er vigtigt. Jeg giver den. Jeg giver den OK. Hvad er det her? Der er en kvinde, der hænger ned. Hun er død. Jeg gav den også poop. Det er så lige. Ja. Okay, den er faktisk god. Jeg giver den et. Ja, det er også min epic. Okay. Men Jeg spawner inden træet. Jeg kan ikke gøre. Du får noget indtræd. Vores. Gud. Senere med. Nej, de holder bare poop alle sammen. Nej. De synes, den er god. Legendary. Nej. Mund. Okay. Hvorfor creeperhoveder, og hvorfor edderkopper? Hvorfor kan edderkopper bare sammenhænges med noget dårligt? Ja, jamen det er spind. Det er fordi, at det ser gammelt ud. De får præcis de der rødder der. Ja. De får Det var faktisk rigtig. Det er min tur. Jeg gav den poop. Det synes jeg. Hvad kom vi på? 12. plads. Yes, vi vandt. What? Det var da godt nok skidt. Nå. Det på den der video. Jo. Smid meget gerne like og en kommentar. Og så husk at abonnere, hvis I gerne vil se mere fra mig og Andreas. Hej hej.